Købke var så heldig at bo uden for det rigtige København, altså ude i landlige omgivelser. Han boede ved Sortdamsøen, ja, det er nu midt inde i København, og alle de frodige grønne busker og træer, vi ser på billedet, de er væk i dag. Det kunne jo gøre os lidt nostalgiske, når vi ser på billedet, men nostalgi, det var slet ikke Købkes ærne. Han har skildret sin virkelighed sådan, som han så den. Og hvis vi ser godt efter, så ja, der er stakit, og vi kan ane nogle huse i hans billeder. Så han var slet ikke ude på at opmuntre os til at blive nostalgiske. Det er måske en romantisk opfattelse af motivet, vi ser her med pigerne, der står på både broen og tager afsked med selskabet ude i robåden. Og på den måde, så er det en helt anden opfattelse af de hjemlige omgivelser, end dem vi ser, da Hammershøi 50 år senere malede udsigten fra sit hjem til Asiatisk Kompagnis bygninger på Christianshavn.